Jamen altså... Er det meget fremtagende? Det er mig? Ja. Okay, det er jo lidt som... Det må være mig, ikke? Det er Nikolaj. Ja, okay. Velkommen til Playoffs, Behind the Scenes, Backstage, The Rabbits. Super Rabbits. Jamen, en af de lidt downsides af kampen i dag, det er, at den unge mand, Jens Thyssen, og hans partner in crime, Adam Haddad, de er simpelthen, vi får ikke nok for dem på bænken. Hele første halvleg, der sidder Jens primært og bare kigger og sidder måske og zoomer lidt, hvor jeg så tager fat i ham. Det ligger i, at jeg ikke helt har sovet ordentligt i aftes. I nat? Ja. Jeg forrige nat. Hvorfor? Jeg ved ikke, der var noget larm udenfor. Jeg bor i sådan en lortekoloni, hvor der var hele tiden larm. Så jeg kan ikke sove om natten. Men så er jeg ikke helt på den i dag. Jeg kan ikke snakke for Adams vegne, men det næste emne, vi skal snakke om, det er skadesituationen her på holdet. Og Mikkel og jeg, vi træner nogle damer en gang imellem. Og vi har lagt mærke til, at når de bliver skadet, så holder de tit i hånden. Det gør vi meget ud af her på Rabbits. Altså, vi har haft mange skader, og så går vi sgu lige hen. Vi holder lidt i hånden her. Så prøver vi tror det kommer til at hjælpe. Der skete faktisk det, at den kamp, hvor jeg brækker om, der kommer Rasmus ikke ind resten af kampen, fordi han holder mig i hånden. Jeg sidder nede med Mikkel og holder i hånden. Det var første take, Rabbits Behind the Scenes. Okay? Det er... Cut. Boom.